Tak. For en god ordens skyld, så er det mig, der er Kia. Det er Louise, og det er et frygteligt speciale at være udenfor, så vi er glade for, at I kom herind i teltet sammen med os i stedet for. For 2 år siden, der landede jeg i Washington D.C., hvor jeg skulle i praktik på ambassaden. Og jeg havde glædet mig rigtig meget. Jeg skulle i praktik i afdelingen for indrigspolitik og økonomi. Og da jeg så landede derovre, så sagde min afdelingsleder, at han ville rigtig gerne byde mig velkommen til den her afdeling for indrigspolitik og økonomi. Eller så rettede han sig selv, vi hedder vist nok afdelingen for økonomisk diplomati nu. Samme medarbejder, samme afdeling. Og jeg tænkte ikke særlig meget over det. Jeg tænkte, okay, så har den her afdeling skiftet navn. Det kunne være, at den lige skulle have et nyt og lidt mere catchy navn. Men det viste sig faktisk, at økonomisk diplomati, det er navnet på en strategi, der kom i Udenrigsministeriet i 2014, og som har betydet rigtig meget for den måde, at diplomater de arbejder på. Ja, og ligesom Louise, så har jeg også været praktikant i Udenrigsministeriet i Berlin, og derfor så faldt det også naturligt at interessere os for den her strategi, da vi skulle til at finde ud af, hvad vi skulle skrive vores speciale om. Også set i lyset af, at vi ser en forøgning af de forskellige aktører, der arbejder med diplomati. Det er ikke længere kun diplomater som sådan, der kan lave diplomati. Vi ser også andre aktører. Et godt eksempel er Anders Fogh Rasmussen, som har oprettet Rasmussen Global, som man også kan kalde en form for diplomati, som han så går ud og laver i et privat regi. Og derfor vil vi selvfølgelig gerne kigge på, hvad det her økonomisk diplomati det var for noget. Og for lige at sætte scenen, det kan være, at nogen af jer ikke har hørt om det før, men økonomisk diplomati, det kan være lidt svært at definere. Der er faktisk heller ikke nogen definition i regeringens egen strategi, hvilket jo er interessant nok i sig selv. Men vi ser altså økonomisk diplomati som en udenrigspolitik, der på en eller anden måde har indflydelse på økonomiske eller finansielle forhold. Så det er bare lige sådan, det er nogenlunde det handler om. Og de spørgsmål, vi stillede os selv, da vi skulle skrive vores speciale, det var jo selvfølgelig, hvor kommer økonomisk diplomati fra? Hvordan opstår den her slags nye former for diplomati? Og så ikke mindst, hvad har det så af betydning for diplomater, som skal udføre arbejdet? Og hvilken rolle spiller de i udformningen af sådan et nyt felt af diplomati? Og så måske på den lidt større bane, hvad har det så af indflydelse på dansk udenrigspolitik og på Udenrigsministeriet generelt? Og det kunne vi godt tænke os at kigge lidt nærmere på. Så teoretisk og metodisk, der valgte vi at undersøge den her forandring i Udenrigsministeriet som et udtryk for en institutionel forandring, for at få en bedre forståelse af, hvor den her idé om økonomisk diplomati og eksportfremme kommer fra. Men for at det ikke kun skulle handle om strategier og strukturer, så kunne vi også godt tænke os at få en forståelse af, hvordan de diplomater, der rent faktisk sidder og skulle implementere den her strategi, de forstår den og forstår deres eget arbejde, når de arbejder med økonomisk diplomati. Så vil vi altså gerne kigge på både struktur og aktører. Og måden vi prøvede at gøre det på, det var ved at lave dybdegående interviews med en række forskellige diplomater og spørge dem, hvordan de arbejder med økonomisk diplomati, hvordan de definerer det, og hvornår de synes, de har succes med at lave økonomisk diplomati, og hvordan de nogle gange synes, at de ikke lykkes med at lave økonomisk diplomati. Så komplementerede vi det med en analyse af alle jobopslag, der er blevet slået op i Udenrigsministeriet over de sidste 10 år. Og det gjorde vi for at få en forståelse af, hvad det var for nogle kompetencer og erfaringer og ekspertiser, som blev efterspurgt på et bredere niveau i Udenrigsministeriet og se, om vi kunne undersøge, om der var nogle forandringer, hvad for nogle kompetencer, der ændrede sig over tid. Ja, og det vi så fandt ud af, det er, at vi mener, at økonomisk diplomati er opstået på grund af, at der er sådan en underliggende idé i samfundet om, at vækst og beskæftigelse er svaret på alt. Og den her idé, den har selvfølgelig også taget form i Udenrigsministeriet, hvor man også begynder at føle, at hele samfundet skal levere på den her dagsorden. Det gælder om at skabe vækst og beskæftigelse og jobs til Danmark. Og det skal Udenrigsministeriet selvfølgelig også bidrage med for ligesom at kunne have sin plads på finansloven. Så diplomaterne i vores interviews og generelt i pressen begynder at snakke om, at Udenrigsministeriets arbejde og diplomatiet skal have en værdi. Og man begynder at snakke om, at den her dagsorden vækst og beskæftigelse, det er noget, som Udenrigsministeriet også skal levere på. Det gør man så ved, at man begynder at kommercialisere nogle af opgaverne i Udenrigsministeriet en lille smule. Man har jo selvfølgelig eksportarbejdet, som giver sig selv, at det handler om, at man skal skabe nogle rammevilkår for virksomheder. Men man begynder altså også at kigge på, at andre opgaver og en anden måde at arbejde på med økonomisk diplomati, som på en eller anden måde også spiller ind i den her dagsorden, hvor alting skal kunne måles og vejes og have en værdi for at kunne retfærdiggøre sig selv.
Så er spørgsmålet, hvordan diplomaterne taler ind i den her vækst- og beskæftigelsesdagsorden. Fordi det er jo lidt svært at vide, hvordan man laver økonomisk diplomati, fordi det skal handle om vækst og beskæftigelse. Så vi har dykket ned i at finde ud af, hvordan diplomaterne de rent faktisk i tale sætter deres egen ekspertise. I gamle dage, der talte man om sådan lidt to karikerede søjler i Udenrigsministeriet. Der var de fine diplomater, der vidste noget om sikkerhedspolitik og forsvarspolitik, og som i gamle dage kom fra aristokratiet. De sad ude på repræsentationerne og læste avis, og så skrev de nogle indberetninger hjem. I den anden søjle, der var der købmændene, eller handelsrådene, dem der rent faktisk leverede ydelser til virksomhederne, og de blev betragtet som noget mindre fine end de aristokratiske diplomater. Det vi finder ud af i det her speciale, det er, at de to søjler, de gælder ikke rigtig længere, i hvert fald ikke når vi taler om den økonomiske diplomat. Den økonomiske diplomat, han shopper fra både købmændenes logik og fra de fine diplomaters logik. Så det, den diplomat gør sig interessant ved, det er ved ikke længere nødvendigvis at vide noget specifikt om, hvad der er stået i avisen, det kan man alligevel læse på internettet, men han gør sig selv relevant ved at kunne tolke imellem en hel masse forskellige foras logikker. For eksempel, at han eller hun har erfaring fra det private erhvervsliv, eller at han eller hun forstår købmændene og aristokraternes logik ind i ministeriet, eller forstår sundhedsministeriets logik over fra udenrigsministeriet, osv. osv. Så det, det betyder, det er, at det ikke længere videnstung ekspertise, som diplomaterne de sætter sig på, de sætter sig på en organisatorisk form for ekspertise. Ja, hvis vi skal prøve at give sådan et lille bud på, hvad det her så betyder for diplomatiet, når man begynder at fjerne sig fra videnstung ekspertise til en mere organisatorisk ekspertise, så ser vi, og vi forestiller os i hvert fald, at den her idé om vækst og beskæftigelse, den er kommet for at blive. Og derfor så vil det også være sådan, at vi vil se flere og flere af de diplomatiske opgaver, de vil blive løst ved hjælp af den her ekspertise. Nogle af jer har måske hørt om den udenrigspolitiske udredning, som Peter Taksøe Jensen han lavede, hvor man også begynder at kigge mere på interesser og tingene skal kunne måles i værdi for Danmark. Og vi er helt sikre på, at man vil begynde at se andre opgaver i diplomatiet blive løst ved hjælp af den her økonomiske diplomats organisatoriske ekspertise. Det vil altså sige, at når man kigger på Arktis, når man kigger på bistandspolitik eller når man kigger på sikkerhedspolitik, så vil det være den her organisatoriske, ikke videnstunge ekspertise, som bliver brugt til at løse opgaverne. Og derfor så kan man godt sige, at diplomatiet i sig selv jo faktisk er inde i en ret stor forandringsproces. Og det betyder rigtig meget for diplomaterne også. Fordi tilbage til de gamle dage, der sad man pænt inde på asiatisk plads og passede sit arbejde i 20, 30 og 40 år, og så blev man med jævne mellemrum for fremad. Den måde, de økonomiske diplomater de gør sig relevante på, det er netop at shoppe mellem forskellige fora. Det vil sige, at de bliver også relevante for Udenrigsministeriet, hvis de har erfaring fra det private erhvervsliv, hvis de har erfaring fra andre steder i centraladministrationen, hvis de har erfaring fra NGO'er. Det er noget af det, vores jobopslag de viser. Helt specifikt bliver der i stigende grad efterspurgt, at diplomaterne har sådan noget, som de kalder netværkskompetence, eller viden fra det private erhvervsliv, viden fra NGO'erne osv. osv. Så der er altså en udfordring for Udenrigsministeriet, og det skriver Taksøe også selv i sin rapport, at Udenrigsministeriet er OV ikke længere en livstidsarbejdsgiver for rigtig mange af de nye diplomater, der kommer derind. De shopper meget mere, end de før har gjort. Ja. Så vi håber, at I også, ligesom også kan se, at når Louise dukker op på ambassaden i Washington og får at vide, at afdelingen har skiftet navn, så er det ikke kun semantik, men der ligger en del mere bag. Så tak fordi I kom og lyttede med.